Det bliver sådan en losseplads for hypnoseoffer. Ej. Det passer ikke. Det er ikke Herning. Det er Randers. Seriøst, er du for Randers? Det er da sjovt, det er virkelig sjovt. Ja, 10 gange dybere, for hvert åndedrag har været længere dybere. Lige nøjagtigt, som man lige kan finde den her. Ja, 10 gange dybere, 10 gange dybere. Sådan der. Kan du godt have følt sig sagt en million gange? Ikke lige det på tungespidsen, men bare sig det højt, så er bare fuldstændig væk. Hvad du siger, du hedder, vel? Det ved du ikke, eller hvad? Det er sgu da weird. Det er seriøst. Hvad siger du, hedder? Weird. Altså, det er nogle mennesker, som lige trykker mit pande, så kommer det tilbage, så ved man lige præcis, hun er sådan her. Sådan her. Hvad du siger, du hedder? Ja. Det er fedt, ikke? Ja. Vil I trykke den her? Bum, så er det helt væk. Hvad siger du, tror du hedder? Syre! Hvad med dig? Hvad hedder du? Sam. Sam? Nogle mennesker også lige bliver trykket her i panden, så er det helt væk, så man faktisk engang åbner munden, når man prøver sådan her. Hvad siger du, tror du hedder? Syre, hvad med dig? Hvad hedder du? Så du er klar til at komme tilbage igen på 1, på 2 og op på 3. Hvad var det, du sagde, du hed den? Conny. Hvad gør du? Conny, tror jeg. Tror du? Du hedder Conny. Nu kan jeg ikke, man skal passe på her i 2023 også. Altså, okay. Hey, du taler kraftedeme ordentligt. Jamen, ja, det var faktisk lidt min pointe, at jeg ville have troet, du var dig. Jeg hedder Conny. Ja, ja, det er så langt, der er med, men jeg troede, du var en dreng. Men man kan så lige så snydt, jo. Men du identificerer dig som kvinde, eller hvad? Jeg hedder bare Conny. Du hedder bare Conny. Men du er en dreng. Ja, jo. Og du hedder? Conny. Ej, Conny, det er ikke fandme tøsenavn. Ej, det er en kraftig. Nu tager du mig sammen. Så. Okay, vi laver lige en afstemning. Alle dem, der synes, Conny, det er et tøsenavn. Ej, de skal jo fucking stoppe. Det er ikke fucking jord, det der. Det gider jeg ikke. Hvis man lige bliver trykket i panden, så ved man præcis, hvad man hedder, hvor åndssvagt det hedder Conny. Hvad siger du, tror du hedder? Valdemar. Ikke Conny. Nice. Hele vejen ned til det helt fantastisk sted. Falde ned lige. Der. Er det ikke vildt? Ja. Hvad siger du? Ja. De andre, også de andre. Jeg tager de andre, tager lige her. Så. Ja, lige præcis. Til gengæld så er det sådan en høj tøselatter, når man trykker. Lige.
der. Ja. Og hvad du har også den anden der? Altså, når man trykker den, så er det bare sådan en dyb mandelatter, når man trykker lige der. Statue! 1, 2, 3, statue! 1, 2, 3, statue! Hvad laver du? Ja, ja, okay. Og det sjove er, at man behøver ikke engang, at man kan først tage den her. Man kan også sætte den på hovedet sådan her. Så er det hovedet, der kører i stedet for. Ja. Ja. Rejse op. Kom og gå. Polly. Det er til at Polly, giv dem lige en ekstra bare. Hold nu. Hold nu kæft, mand, jeg har glæde på. Og det er rigtigt forstået, det er dig, der er anføreren på holdet, er det ikke rigtigt forstået? Jo. Ja. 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 Og det har du været lige fra starten af, eller hvordan? Ikke helt fra starten. Ikke helt fra starten af. Men så har du overtaget den? Ja. Mm. Har I været med alle sammen på den samme tid, eller er nogen, du har været ude og håndplukke sådan rundt omkring? Ja, hun er lidt nyere. Ja. Så det kan man måske godt se. Ja, men altså, hvis man er på det her hold, så er man verdensklasse, uanset om man, hvor ny man er. Det er ikke rigtigt? Ja. Det er helt rigtigt. Ja. Thank you.